præsenteres af Oddset. I dag er sandheden en stor dag i EM-slutrunden. Det er tre fantastiske kampe, vi har været så heldige at kaste os over i dag. Den midterste klokken 18-kampen, det er Tjekkiet-Kroatien. Endnu et opgør, som man bare kan sige længder tilbage og glæder til det her. Jeg tror, det bliver en fantastisk kamp. Men Ole Selkau, Don Soto, hvad kan du fortælle os om det opgør? Jamen, det tegner spændende. Du kunne godt være startet med at sige, at jeg gik 3-0 i onsdags, efter en dårlig start, men det valgte du ikke at gøre. Nej, det gjorde du ikke. Det er korrekt. Nu tager vi lige og pusser Oles glorie, fordi det var en rigtig, rigtig flot dag forleden. Der ramte du en tilbagebetalingsprocent på 200 over 3 spil. Ja, vi er så ikke bedre end vores seneste bet her på Heavy Betting, så vi skal videre. Ja. Nu begynder det at løsne lidt op i de anordnede kampe. Ikke? Der bliver scoret, og holdene går længere frem på banen. Det interessante her oddsmæssigt er, at Kroatien startede i år cirka 2.40 til at vinde kampen. Det er jo voldsomt, så der var værdi der. Men nu er de faldet så meget, at vi skal den anden vej. Ja. Vi skal simpelthen på en halvgardering, et kryds. Det vil sige, at tjekkerne enten vinder eller får uafgjort. Og vi skal lige huske her, at tjekkerne bør altså være bedre og bør vise mere, end vi så i kamp 1 mod Spanien, hvor de bare parkerer en bus. Mm. Det var ikke særlig festligt, men markedet er lidt hårdt ved dem. Ja. Så et kryds i det her opgør. Det synes jeg, Kroatien lever fint med kryds, forholdsvis fint. De har selvfølgelig nogle offensive kræfter. Nu viste Mandzukic ikke så meget. Nå. De har nogle gode spillere, også med Perisic, Rakitic, Modric, selvom vi er enige om, at keeperen skulle have taget den der, ikke? Mens kommentatorerne sidder helt op og ringe over et fantastisk spark. Det er et håbløst målmandsspil for tyrkerne der. Et trit, Berisha. Normalt god i Lazio, der var han ikke fantastisk. Nej, det var semi-drop plus. Ikke? Men jeg synes bare, det er sådan en... Semi-drop plus. Hvad fanden er det her er sådan en situation, hvor Kroatien får lidt meget credit. Og jeg synes, 1,90 på 2 udfald ud af 3 i en kamp, hvor Kroatien godt kan leve med krydset sig. De 4 point på vej videre. Ja, den skal spilles. Den er ikke så lang. Sådan er det. Den skal bare straffes af. Ja. Any famous last words? Nej, nå, ikke rigtigt. Okay. Ikke i dag. Der er ikke noget fortsat, det er hverken det ene eller andet. Godt. Spil på et kryds i opgøret Tjekkiet-Kroatien, der er fundet hos Bet365 til 91. Spil bare ned til, skal vi dog lige have med. 1,80. Ned til 1,80. Du er meget konservativ der. Ja. En helt, helt klassisk variant. Godt så. Der er lige et enkelt klip på vej senere. Det sidste opgør, så hæng på. Og så satser vi på, at vi endnu en gang kommer til at ramme den lige i røven, som man siger. Vi håber. Programmet præsenteres af Oddset.